Vi skal prøve at ryge nogle kyllingefiléer, så vi skal lige have klargjort en saltlage, som de skal ligge i et stykke tid, før at vi kan bevæge os udenfor til rygeovnen. Så følg med os og se, hvordan vi fikser det. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a Inde i røgovnen, der har vi sådan en bakke her, med der er nogle huller i siden, sådan at smulden den kan få noget luft, få noget ilt. Så er det her, vi skal have lagt smulden i. Man kan få dem her i mange versioner, for eksempel, hvor det er sådan nærmest en indbygget labyrint i, der gør, at smulden den kan brænde i længere tid, og man bruger heller ikke lige så meget smuld. Sådan en har jeg desværre ikke. Jeg må nøjes med sådan en her. Det betyder, at når vi bruger den her, så har vi egentlig kun én mulighed for, hvordan vi vil lægge vores røgsmuld. Vi bliver nødt til at lægge det i sådan en hestesko. Og så gælder det egentlig om at få bygget den sådan nogenlunde smal, og så bare få den bygget højt. Det gør, at smulden den brænder i længere tid. I kan prøve at se. I think there's a reason though. Ups and downs just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing though. You always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit. Som I kan se, så har vi fået bygget sådan en lille hestesko. Så skal vi egentlig bare tænde den i den ene ende, og så brænder det jo hele vejen rundt. Så nu kan vi ikke gøre andet end at vente på, at kyllingerne bliver færdige med at ligge inde i saltlagen. Når kyllingerne er færdige, så skal vi lige have dem duppet tørre, sådan på overfladen. Og så hænger vi dem ind i rygeovnen inde på nogle kroge. Vi starter ikke lige røgen med det samme derpå, fordi at jeg har en funktion hernede i rygeovnen, der gør, at den kan blæse luft ind. Og så kan jeg sætte lidt varme på, hvis jeg vil det, for ligesom at tørre overfladen på kødet. Det gør, at når vi så tænder for røgen, eller vi starter for røgen derinde, så hænger det bedre fast i kødet. Så, men vi kan jo ikke gøre andet end at vente. Inde i røgovnen herinde, det her oppe for oven, der hænger der nogle pinde, hvor der sådan, vi kan hænge vores kroge i med vores kød. Hernede af mod bunden der har vi en bakke, hvor der sådan, vi har noget staniolpapir i, og det er egentlig bare for at samle alt det dryp op, som der nu skulle komme på kødet af, hvis det var. Så her, der har vi vores varmelegeme, hvor der sådan, vi kan styre vores temperatur. Så det kører selvfølgelig på strøm, så det er jo lidt dyrt i disse tider, men det er jo sådan, det er. Og så hernede i bunden her, det er der, hvor der sådan, vi placerer vores smuld, sådan at det så fylder hele røgkammeret op. I lågen herovre, der har vi et luftindtag.
hvor det sådan, vi også kan styre, hvor hurtigt smulden den skal brænde. Og heroppe i toppen deroppe, inde bag i ovnen, der har vi så en udgang, hvor der sådan røgen den så også kan komme ud. Lad os komme i gang med at ryge. Vi har nu fået hængt kyllingerne ind herinde. Det er vigtigt, når det er sådan, at man hænger dem op herinde, at de ikke rører ved hinanden, eller at de rører ved siderne. Grunden til, at de ikke må røre ved siderne, det er fordi, der bliver jo lagt noget sod på, og det smager ikke så godt. Det er sådan, der bliver dannet på siderne og sådan noget. Og grunden til, at de ikke må røre ved hinanden derinde, det er for, at så kan røgen ikke komme hele vejen rundt. Nu lukker vi herind til. Og så tænder vi for blæseren hernede. Når vi tænder for røgen herinde, og når der sådan den egentlig står og ryger, så skal vi ikke have blæseren på længere. Så den slukker vi. Så skal vi have skruet temperaturen op på et sted mellem 75 og 85 grader. Så vi sætter den på lige godt 78. Og så kan vi jo holde øje med temperaturen heroppe jo. Når det sådan, den lige stabiliserer og finder sig selv. Når jeg skal tænde op i den her ende, der plejer jeg bare at bruge sådan en almindelig ukrudtsbrænder her. Bare sådan en lille en. Det plejer at virke ganske udmærket. Så tænder jeg kun lige i det ene hjørne hernede. Til jeg er sikker på, at den lige får nok glød. Og det skulle egentlig gerne være nok. Du kan se, at der er en lille flamme hernede. Det skal nok den puster vi ud. Så må vi håbe, at det ligesom er nok til, at det kan skabe en ordentlig glød dernede. Vi prøver at lukke, og så ser vi, hvad der sker. Vi kan lige prøve at tage et kig herind. Som I kan se, så hænger det herinde og dingler. Og får varmen og hygger sig rigtig godt. Vi lukker igen her for røgen. Og så skal det bare have en 2,5-3 timer derinde. Og så er alt, som det skal være. Kyllingebrysterne, de er simpelthen blevet færdige nu. De har fået 3 timer og et kvarter ude i rygeovnen ude. Vi har taget dem ind og lagt dem her på en rist, sådan at de lige kan køle af. Men ellers så er det ellers klar til at blive spist. Følg med på kanalen og husk at trykke abonner dernede. Tryk synes godt om på videoerne. Og så ses vi om ikke så længe. Hygge jer. Moin!